En kro har et menukort, hvor man kan vælge mellem 3 forretter, 4 mellemretter, 7 hovedretter og 2 desserter. Og for at finde et antal kombinationer for en 4-retters menu bestående af en forret, en mellemret, en hovedret og en dessert, der bruger vi multiplikationsprincippet. Ja. Og derfor siger vi 3 gange 4 gange 7 gange 2, hvilket vil sige, at antal kombinationer er 168. For at finde antal kombinationer for en 2-retters menu, der bruger vi både multiplikationsprincippet og additionsprincippet, da der både står og eller. En forret og en mellemret, eller en forret og en hovedret, en forret og en dessert, eller en mellemret og en hovedret, eller en mellemret og en dessert, eller en hovedret og en dessert. Og her, der ganger vi hvad gør vi? Og her ganger vi kombinationerne og lægger dem til hinanden. Og så finder vi ud af, at der findes 89 kombinationer for en 2-retters menu. I opgave 2 skulle vi finde ud af, hvor mange forskellige måder en elev kan pakke sin kuffert til en studietur på. Og vi får at vide, at han skal have 5 par sokker, 3 par shorts, 2 par bukser, 5 trøjer og 6 underbukser med. Og i alt har han i sit klædeskab 12 par sokker, 4 shorts, 8 par bukser, 15 trøjer og 20 par underbukser. Det vi så har gjort, det er, at vi har taget de her kombinationer og ganget med dem hinanden, da han både skal have sokker, shorts, bukser, trøjer og underbukser med, og altså ikke kun have en af delene med. Og så har vi har ganget alle de her kombinationer sammen, og så har vi fået det til 103 billioner, 248 milliarder, 156 millioner, 221.020 måder at gøre det på. I opgave 3, der ser vi på et kortspil, hvor der trækkes et antal kort, som er henholdsvis 1, 3 og 5, uden tilbagelægning. Til at starte med skal vi bestemme, hvor mange måder trækningen kan laves i de 3 situationer. Hvor antal måder man kan trække et kort på er 52, da der er 52 kort. Og antal måder man kan trække 3 kort, det vil være kommandoen NTR til 52,3, da det er 3 kort ud af 52 kort. Og der er altså 22.100 måder man kan gøre det på. For 5 kort, der vil det så være kommandoen NCR 52,5. Og der her vil der så være 2.598.960 måder man kan gøre det på. Beregne sandsynlighed for udelukkende at få billedkort i de 3 situationer. Sandsynlighed for at få billedkort ved trækning af et kort, der vil vores udfald være 12. Og sandsynligheden for hvert udfald, det er 1 over 52, da der er 52 kort. Og her vil vores K altså være 12 også. Sandsynligheden for vores 12, eller for at få et billedkort, vil altså være 12 over 52. Sandsynligheden for at få et billedkort ved trækning af 3 kort, det vil så være 12 over 52 gange med 11 over 51 gange med 10 over 50. Som så kan omregnes til 1%. Sandsynligheden for at få billedkort ved trækning af 5 kort, det vil så være 12 over 52 gange med 11 over 51 gange med 10 over 50 gange med 9 over 49 gange med 8 over 48. Og det kan altså også omregnes til 0,031 eller 0,031%.